I 100 år har danske speditører bygget bro mellem handelen og industrien, og mellem Danmark og udlandet. En central rolle i udviklingen af vores samfund. Speditørerne har nøglen til forsyningskæderne. Vi begrænses ikke af specifikke transportformer og metoder, når vi skaber løsninger på kundernes logistikflow. Vi kombinerer alt, hvad der kan skabe værdi, ved at få tingene frem til rette tid og sted, til rette pris og med rette kvalitet, hen over alle grænser. Forsyningskæder handler om varer, ting og sager, som folk har brug for. Når forbrugeren tager i dørhåndtaget eller løfter kaffekoppen, er hun sidste led i det globale værdikredsløb, hvor varer bytter plads med penge. Speditøren sørger for det hele. Når producenten har booket transporten, skal der ikke være mere at bekymre sig om. Når forsendelserne er hentet, bliver de konsolideret, det vil sige afsendt samlet. Der er økonomisk fordel i, at flere logistikkunder deles om basisomkostningerne. Det gavner ikke kun samfundet miljømæssigt, men også energi- og ressourcemæssigt. Speditøren vælger samarbejdspartner til den mest hensigtsmæssige hovedtransport med enten skib, fly, bil, jernbane eller kombineret. Når de konsoliderede forsendelser kommer frem, bliver de splittet op og distribueret til grossist, detailhandel eller direkte til forbrugeren. Og hvis varerne skal vente, kommer de på lagerhotel. Måske skal de gøres klar til brug, pakkes ud eller pakkes om. I den globale økonomi krydser varerne mange grænser. Speditøren sørger for, at varetransporten er dokumenteret og foregår efter reglerne. Når containeren bliver løftet over skibssiden, eller traileren kører over den usynlige grænse i Europa, er told- og sikkerhedsmyndigheder på forhånd blevet underrettet om hver enkelt af de hundredvis af forsendelser i den konsoliderede transport. Hvor kommer varerne fra? Hvad består de af? Er de omfattet af en præference eller en begrænsning? Skal varen fra et tredjeland betale told? I så fald, hvor meget? Og hvad er sikkerhedsstatus? Hvis ikke alle oplysningerne er i orden, står transporten stille. Så bliver grænsen lige pludselig alt andet end usynlig. Men speditøren sørger for, at det ikke sker. I tæt samarbejde med told og myndigheder. Medlemmerne af Danske Speditører er omfattet af en garantiordning, som sikrer, at varerne kommer frem, uanset hvad der sker. Og en ansvarsforsikring, som dækker speditøransvaret i forbindelse med transporten. Vareforsikring dækker selve godsets værdi undervejs. Speditøren tilbyder kunderne at købe vareforsikring som en ekstra ydelse for større sikkerhed. Det er en integreret del af servicepakken. Den enkelte transport er altid del af en kompliceret forsyningskæde eller supply chain. Den omfatter sourcing, just-in-time-forløb, materialeflow i produktion, underleverandører, lageroptimering, plukning og pakning, ordreopfølgelse, fakturering, returlogistik og endda mere. Speditøren samarbejder som supply chain konsulent med kunden om at optimere forsyningskædens led. Speditørens rådgivning knytter virksomhedens indre og ydre processer sammen til den højst mulige grad af effektivitet. Ved at gøre kundernes forsyningskæder mere effektive, gør speditøren hele samfundets forsyning mere pålidelig, mere omkostningseffektiv og mere bæredygtig. Godstransport er kollektiv transport. En fælles udnyttelse af transportkapaciteten til alles bedste. Danske Speditører består af store og små firmaer, specialiserede og globale på alle forretningsområder. Branchen betjener ikke bare danske virksomheder, men hele verden. Gå ind i et supermarked og læg en vare i indkøbskurven. Sæt dig ned på en café og bestil en kop kaffe. Kig op, når du kører forbi en vindmølle og se de store vinger dreje rundt. Ingen af delene sker, uden at speditøren har været inde over. Danske Speditører bliver aldrig færdige med at gøre gavn for kunderne og for Danmark.